bark. Okay, der er en bark. Folk, de cykler bare, de der. De vil være de første i vandet. Ja. Altså, vi var faktisk kraftigt samlet på, at vi skulle så på længe til. Okay. Noget tilbage der. Åh, hvor er det dejligt, det her. Det her. Dernede er Samantha og Nadia. Sig hej. Hej. Ja. Meget idyllisk. Meget idyllisk. Jeg må nok lige få kammertonen. Der står en ko. Nej, det er ikke den ko. Ej. Jeg sagde faktisk, der står en ko, ikke? Da du kom ind i billedet. Og så var jeg bare sød og sige, det var ikke den. Ej, jeg mener det ikke. Må du stadig? Ja. Ja. Hvorfor lod jeg ikke bare lade vandet blive? Åh, min mave. Har du prøvet det? Ja, jeg var ude og prøve min have, ikke?